Her på rullefeltet, der roder vi rigtig meget med at få alle cykler til at gå bedst muligt. Det vil sige, at vi sørger for, at forbrændingskurven på den enkelte cykel ligger der, hvor den ikke ødelægger noget, hvor den ikke er for mager, ikke er for fed, men ligger der, hvor cyklen trækker jævnt. Og det er altså gadecykler som racercykler. Og det er altså karburatorscykler som den her Kawasaki, eller indsprøjtningscykler af de lidt nyere cykler. En typisk tur hen på rullefeltet foregår på den måde, at man smider cyklen op, stropper den op, taster alle oplysninger med den enkelte cykel, omkring den enkelte cykel. Vi kører en tur med den, kører den varm. Vi prøver alle gearne, vi tester, hvor meget benzin den bruger i de lave omdrejninger, i mellemområdet, ved alle gasbjælspositioner, og endelig så kører vi den derud, hvor den bliver testet hårdest muligt. Og så ser vi bagefter sammen med kunden på, hvad gør cyklen, og hvor gør den det henne. Derefter er der mange ting, vi kan gå ind og gribe fat i, vi kan gå ind og lave om på tingene, og det er noget, vi diskuterer med kunden, hvorvidt det er nødvendigt eller ikke nødvendigt. På sådan en rullefelt der er rigtig mange ting. En afgrænsning mellem need to have og nice to have. Det er ikke altid det er helt nødvendigt. Nogle gange er det mere for sjov, og nogle gange fordi man kan. Og det er den afvejning, vi laver med den enkelte kunde og den enkelte cykel. Mange af vores kunder kommer forbi for at få lavet en test af deres motorcykel. Det koster 395 kroner, og i en sådan test kan vi se, hvad cyklen gør. Det er også en test, man bruger, når man skal have et stykke papir med ned i klubben, eller ned at vise drengene, hvad en cykel kan, og hvad den ikke kan. Rullefeltet bruger vi også rigtig meget til troubleshooting, ganske almindelig fejlfinding. Det står for en stor del af tiden herinde. Det er svært at sende en mekaniker ud på ringvejen med en diagnose fra kunden, hvor han siger, at cyklen sætter ud ved 160 i 5. gear. Det er meget, meget svært at gøre på ringvejen eller på motorvejen. Det er ikke lovligt i dag. Så det gør vi herinde. Og mens vi gør det, så kan vi måle på brændstoffen, vi kan måle på cyklens temperatur, og vi kan se, hvad cyklen gør. Og det er til stor hjælp, når cyklen bagefter skal ind på værkstedsbordet og have afrettet fejlen. Som de eneste i Skandinavien, så kan vi simulere cyklerne med fuld ram air, det vil sige den luft, du møder på vejen, når du kører på din motorcykel. De fleste nyere cykler har de her store indtag i fronten, som sender luften direkte ind i luftfilterkassen og, kan man sige, presser benzinen igennem. Det er en form for lavpris turbo, som er udviklet med stor succes af motorcykelfabrikanterne. Den kan vi simulere med vores store ram air anlæg, helt op til over 250 km i timen. Og sådan en test koster 500 kroner. Skærmbilledet, vi kigger på nu, er en test på en cykel, vi kørte i morges, hvor vi har en CBR 600 fra 99, som kommer ind. Kunden var her sidste år, præcis for et år siden, og fik rullet cyklen. Dengang kunne vi konstatere, at cyklen var meget, meget ujævn i sin kurve. Den trak mildest talt rigtig ringe. Og det vi kunne se, det var samtidig på den blå kurve hernede, at cyklen gik meget, meget fed. Det vil sige, at den fik alt for meget benzin. Kunne simpelthen ikke forbrænde benzinen. Kunden har i mellemtiden kørt lidt rundt og leget med sin karburator og prøvet at justere den selv, og det er jo også en mulighed for at få det bedst muligt ud af det, og ønsker så at finde ud af, om det han har lavet virkelig så også virkede. Vi kører en test i dag og kan se, at effektkurven er mærkbart bedre. I dag der yder den næsten 94 heste på baghjulet, hvilket må sige at være fint for en sag, der fra fabrikken havde 106 heste på krumtappen. Han har fået meget mere ud af cyklen. Samtidig kan vi se, at han med hans kurve hernede er blevet væsentligt mere mager, hvilket var det, han tilsigtede. Der mangler stadigvæk en del. Den her røde kurve skal vi faktisk have helt heroppe og ligge, og gerne forholdsvis lineært. Så der er et stykke nu, og kunden er kørt hjem i dag og ændrer på tingene og kommer formodentlig tilbage i dag eller i morgen, og så kører vi en test mere. På et eller andet tidspunkt rammer vi det optimale, og så har vi en motorcykel, som ikke kører for fed og ikke for mager, og derfor ikke laver skader på maskineriet.